Men jeg ved faktisk ikke, hvis jeg skal være helt ærlig, hvad der er galt med ham i øjeblikket. Ikke andet end jeg kan fortælle, at det går ikke så godt med ham. Jesper, du har noget... Ja, jeg kan da lige prøve at se, hvordan det egentlig ser ud med... Ja, nu har jeg selvfølgelig ikke her kigget på en liste over dem, der var med i turneringen her. Det hjælper mig jo kan lige ikke så meget. Her, for at vide fra banen, at Tigers leje skulle være rigtig skidt. Og det er altså modgræs, kan vi se. Ah, det er så flot. Det er super, super, super flot. Han gør det. Han laver en eagle ud af det mest umulige leje. Tiger Woods er oppe på 10 under nu, oppe på andenpladsen. Det er anden dag i træk, han laver eagle på hullet. Men lidt forskellige eagles. Det må man sige. Selvom han angreb greenen med en fade back day. Og prøv at lægge mærke til, at vi får den jo garanteret i slow motion, hvordan han slipper køllen med den ene hånd. Ah, det er simpelthen så frækt slået. Prøv at se, hvad han slipper med højre hånd. Ja. Holder køllehovedet åben. Så det er en fornemmelse for at holde køllehovedet åben længere og få den maks højde på blød landing. Bare for at få den til at stoppe tider. Hvilket vil være en succes i sig selv. Jamen, det er... Det er med så meget følelse. Og det er noget, publikum kan lide. Han siger, han har også ofte snakket om det der. Om hvordan han elsker at lege omkring Greens små konkurrencer med... Venner og bekendte om med mystiske slag omkring Greens. Prøv at lære alt, hvad de køller kan give ham. Hvad han kan med sine wedges, hvordan slagene kan varieres. Skæg at høre ham snakke om det nogle gange.